electrónicos deberán permanecer en modo avión o desconectados durante todo el vuelo. Cuando la señal de cinturones se apague, podrás unirlas. Sally. Maar Fred, wie komt er pas onder? Fucking fedt. Ja, vi er tjekket ind på det resort, vi bor på. Og ja, her bor vi. Mig og tre andre. Køkken, spisestue, fjernsynsstue. Og så lidt underligt, der er bad der. Og så er der toilet der. Hvad så? ja, så er der værelse på hver side af ja, toiletterne. Så det er snart lige hygge. Indtil nu har jeg set billeder og videoer fra turen. Så jeg håber bare, I har nydt den her første dag vlog. Så smid et like, kommenter hvis der er noget at kommentere. Og altid husk subscribe, så bliver jeg mega glad. Vi ses alle sammen.